Odinstårnet er nærmest en mytologisk størrelse i fynsk historie. Det var et ståltårn, stål- og betontårn, som stod i en hastnings år før 2. verdenskrig og blev chalporteret i slutningen af krigen. Og derfor har det fået sådan en symbolsk betydning som noget særligt helligt, som fynboerne følte sig stærligt pikeret over, forsvandt igen. Det var jo også Europas næsthøjeste tårn efter Eiffeltårnet, da det var blevet bygget. På toppen var det 175 meter over havets overflade. En ingeniør fra Svendborg, Theobald Weber, han fik den idé, at man kunne bruge overskudsmaterialer fra Lillebæltsbroen, altså den gamle Lillebæltsbro fra 30'erne, til at bygge det her tårn af. Og han overbeviste ingeniørfirmaet Monberg Thorsen om, at det kunne man gøre. Og de indvilligede i at gøre det, og man byggede det her tårn af næsten 3.000 tons beton og de her stålrester. Det blev en kæmpe attraktion. Man kunne tage op til midten af tårnet. Her var på første sal, eller første afsnit, der var en stor stjerneformet restaurant, som man kunne tage op og besøge. Det kostede 50 øre. Eller man kunne tage helt op til det øverste udsigtspunkt, hvor man så skulle betale en krone. Man åbnede den 30. maj 1935, efter at have bygget på det et lille års tid. Og der var vel næsten 250.000 besøgende nogle år i perioden frem til 1944, hvor det altså gik tabt. Men som sagt havde det stor symbolsk betydning. Og derfor var det af interesse for chalportører, altså den modsatrettede sabotage, tyskervenlig sabotage, og genere de danske symboler. Og der var den gruppe, der hed Petergruppen, som valgte den 16. december 1944 at bombe tårnet simpelthen.